Goddag alle sammen, og velkommen til endnu et afsnit af Videothing her på Lupinvej-podcasten. I dag skal vi kigge på et spil, der hedder Chant, som er lavet af et kanadisk spilfirma, der hedder Brass Token. Som jeg lige kan se, så er det deres første spil, de har lavet. Og det kan man godt mærke på mange forskellige områder. Det er lidt... Det er lidt weird, lidt basic på nogle forskellige områder, især sådan combat-delen, men det har en masse interessante mekanikker, som minder lidt om, hvis man kan huske et gammelt GameCube-spil, der hed Eternal Darkness, hvor det er sådan et, der bevidst fucker lidt med ens opfattelse af verden. Er der nogle ting, der minder lidt om det? Så jeg tænkte, at jeg vil lige vise... sådan det første chapter af spillet, for det giver nogle gode idéer i hvert fald til, hvad det her spil kan være. Så kan I se, om det er noget for jer. Jeg sidder med PlayStation 5-udgaven, som kører helt fint. Det er heller ikke det mest grafisk imponerende spil. Hvis man kan huske The Quarry, og specifikt en karakter, der hedder, Laura Kearney, som er sådan en af hovedkaraktererne. Hun spiller... hovedrollen, og jeg kan ikke udtale hendes navn, men det er Chopin Williams, tror jeg, når hun hedder i virkeligheden. Men i det her spil, der spiller hun en, der hedder Jess, og som er blevet inviteret af nogle bekendte til sådan et retreat. Og det her retreat kan vil jeg sige, minder mest af alt om i hvert fald noget, der er en lille smule culty. Men det kan I se for jer selv, når vi starter det her. Can be difficult to know where to begin. Glory Island. You may not realize it, but you are sacred. Add your voices. It's working. Let the cosmic vibrations flow through your being. Daughter, hand me the final prism. Take your place. Where has she gone? Forget her. Find her. Så altså, jeg elsker sådan noget cosmic horrors type stuff. Psychedelic horror kan være super fedt. Så jeg er meget nysgerrig på, hvor det her spil ligesom kører hen. Og jeg er kommet til chapter 3, tror jeg det er. Så jeg er blevet introduceret til de diverse mekanikker af selve spillet. Så selve starten er... spiller du en anden karakter i hvert fald. Og man har ikke helt fundet ud af, hvem den her karakter er, men jeg har en idé om, hvem det er, men jeg vil ikke røbe det endnu. Og så er der bare det her crazy... slut 60'er, start 70'er... crazy musik, der kører i baggrunden. Så jeg prøvede at vende mig om her, og så er de vitterligt lige bag en. Og det freakede mig helt vildt meget ud. Ja. Af hvad jeg har spillet af spillet, har det legit faktisk været en smule creepy på mange områder. Fordi de gør nogle ting med ansigter, og jeg er ikke særlig god til at aflæse ansigter. Så når ansigter begynder at ændre sig, sådan... fra det ene sekund til det andet, det kan være ret urovækkende. Det
Så det er en måde at starte dit spil på. Kim. Hi, this is Kim. I may be off the grid right now. Please leave a message after the beep. Hey, Kim. It's me, Jess. Maybe we should talk about, you know. So, yeah, that thing you mentioned, the retreat, I'm in. Don't go, girl. You're gonna die. Men ja, basically, hende her Jessica, som du spiller, et eller andet shit er sket i hendes liv. Hun har nogle venner, som er medlem af det, der man finder ud af, hedder Prism Science, som er sådan en relaxing retreat spiritual stuff. Og alle på den her ø er bare forfærdelige. Og det er på en eller anden måde, det er næsten overkill skrevet i, hvor klichéet de er, men på en eller anden måde er det ret underholdende. Og igen, jeg ved ikke, jeg kender ikke så mange spil, der direkte sådan arbejder med området omkring kult. Altså direkte bare kulte. Så det er altid sådan meget sådan et offset, altså, at det her er ikke bare en sekt, det er sådan en større bio for, altså så sådan noget Resident Evil shit-agtigt. Det er sådan, men det her, det er sådan, det virker sådan legit som om, at hey, nej, det her, det handler bare om en kult, som er fucked up i hovedet. Og igen, så er det bare, det er nice. Jeg synes, det er fedt lige at få lov til at vise nogle af de her lidt mindre spil frem, fordi det er fedt at se, hvor langt indie-udviklere er kommet med diverse tech-ting. Altså igen, der bruger de igen også motion capture, både med kroppe og ansigterne osv. Og det giver altså bare en del til, hvad der er et lidt basic spil, men indtil videre har været ret interessant, sådan rent historiemæssigt. Og nogle meget syrede mekanikker i hvert fald, indtil videre. We've got a ways to go until camp. Let's talk on the way up. Come on, you've got a lovely hike to get to the retreat. Hvis I så den forrige video, jeg lavede med Deliver Us Mars, så var en af de ting, jeg var ret imponeret over i det spil, det var voice acting delen. I appreciate you coming, Jess. We have a lot of history, you and I. Og voice acting delen i det her spil er okay. Især hovedrollen gør det rigtig godt. I did. But I'm finding a way to move on. I guess this place really helped you. Honestly, for the first time in my life, I feel whole. Tyler is so inspiring. I'm happy for you, Kim. I'm telling you, Jess, being here is going to change your life. Og de andre gør det også helt fint. Men det er ikke lige så, det er ikke lige så skarpt, som i Deliver Us Mars. Til gengæld så ser karaktererne normalt ud i det her spil. Animationer ser helt fint ud. Og har ikke helt de samme underlige hårde problemer og øjenproblemer og ansigtsproblemer. Så det her ligner bare et normalt menneske. Det synes jeg nok ikke helt gør i Deliver Us Mars. Oh, did you remember to bring the letter? Yeah, but honestly, felt a bit weird writing to my future self. You'll feel great as soon as you mail the letter. There's a box for it up ahead. Look, isn't it incredible? The views here are so energizing.
So, what convinced you to finally come? You always made fun of my spiritual pursuits. Så her der kan du vælge nogle forskellige ting, som der basically kører spillet i nogle, ikke nødvendigvis i forskellige retninger, men det giver noget experience i forhold til de tre ting, som spillet kommer til at introducere en, som er sådan mind, matter, spirit osv. Og så afhængig af, hvad du vælger at sige, jo flere sådan point, groft sagt, får du til de forskellige områder til at opgradere din person senere hen i spillet. Så jeg course, that's mind, body and spirit. Post office. You gain experience based on the choices in conversations. Rimelig straightforward. That must be it. En ting, der var ret interessant med firmaet, jeg sad sådan lidt og læste op om, men det er et studie, som ikke nødvendigvis er laver computerspil som udgangspunkt, men de har lavet det lige i det her tilfælde, men meget af det, de laver, er sådan noget, photometry stuff, altså sådan basically de har noget tech, der kan gå ud og tage rimelig high-res billeder af diverse ting i verden, og så kan de putte det ind i spillene. Så det er sådan meget af det her spil, selvom det måske ikke er sådan det mest sådan grafisk imponerende, har alligevel en eller anden følelse af noget virkeligt. Og så sker der noget her, fordi at nemlig så vi har det her brev, vi skal... Nå ja, det er så den anden ting. Der er lige pludselig så spillet introducerer os en form for sådan Resident Evil stuff på et tidspunkt. Holy fuck! No, Kim! Så det her, hvor i hvert fald nogle af de der sådan, skal vi sige, Eternal Darkness elementer begynder at komme i spil. De forskellige stats, du har dernede, kan basically blive påvirket af ting, der sker i det område, du går rundt i. Meditate. Okay, I do feel better. Maybe this wasn't such a silly idea. We better get back to the retreat before sundown. Okay. So you asked me here to help you heal. What exactly did you mean? Not just me. Both of us. I think we both need to heal. I mean, she was your sister. It must have really hurt. Yes, she was my sister, but it wasn't my fault. I'm fine, Kim. Just leave it alone. Okay, Jess. Let's just enjoy the hike. Jeg tror ikke, hun er okay. Sage grows all over this island. Take some. I'm going to show you a little trick. This island is filled with natural wonders. Let's get going. Så en af de ting, ja, der måske er lidt weird med selve spillet, som jeg havde var overrasket over, at det gør, da det introducerer meget hurtigt sådan gameplay mekanikker og så videre, hvor at måske jeg ville gerne have haft, at der var sådan lidt mere rum for at opleve, før at de her lidt mere tunge mekanikker kom ind i spil. Fordi de føles lidt weird, den måde, det, de bliver introduceret på. I told you I was going to teach you a little trick. First, you need to find some twine. Så igen, det her, altså sådan, jeg er med på, at hun har sikkert nogle traumer omkring et lig og fluer, men man fluer i det her spil bliver sådan betragtet som sådan legit en fjende. Så det er sådan en der, hvor det modspiller måske lidt ideen om, at jamen, vil de fluer så egentlig ikke også være farlige for de andre og så videre. Og indtil videre har spillet ikke rigtig sådan kommunikeret ud om, hvorfor de her fluer er så farlige. Så det kan godt virke sådan lidt akavet. Men okay, det er sådan en, lad os se, hvor det går hen af agtigt.
Will this do? Now just wrap the twine around the sage leaves. Her der er et basic crafting system. The bugs hate it. Give it a shot. Og der er de her, og så der kommer de her ting sådan med light attack, og så der på et tidspunkt så introducerer den sådan også heavy attacks, men det er meget svært at se om det er et legit heavy attack og sådan noget, så at combat-delen der har været indtil videre er okay. Men også lidt sådan. Okay, I think that's it. Lidt fucking weird. Er nok way, den eneste måde jeg kan forklare det på. Tyler's family used to run a commune in the 70s. There's a lot of awesome art on the island. Kim, don't you have a flashlight? It's fine. Just follow my voice. Kim, I can't see shit in here. So basically again, as a no, okay. You lose your mind in darkness. Med det samme, at karakteren her er i mørke, så begynder ens, skal man sige, sanity i hvert fald at gå ned. Indtil videre har jeg ikke oplevet, hvad der sker, når den er helt nede i til sådan et punkt, hvor at, altså, hun går i panik. Altså sådan andet end det, vi lige så. Jeg ved ikke, om det er en fail state, der ligesom kommer senere i spillet. Men det er sjovt, når spillet tager fat i de her sådan anderledes måder at håndtere liv på. Andet end at det bare er sådan, om du skal have en health medpack og så videre. Det er sådan, prøv noget nyt. Here we are. Wow, I told you it was amazing. For once, Kim, this lives up to your stories. Let me introduce you to the others. Everyone here is so welcome. Så jeg tænker bare, hvor er våbnene? Don't get in over your head. Hvornår har der Waco, Texas i det her spil? Jeg ved det ikke. Som sagt, jeg er kun op på chapter 3, men der, de, altså som jeg sagde, de gør, de skjuler ikke, at det her er rimelig kultagtigt det hele. You must be Jess. Everyone's excited to finally meet you. Kim has already shared so much. That is Sunny. And Maya. Welcome to our humble retreat. I hope the walk here wasn't too difficult. Welcome. Det took some convincing, but we're so glad you came. Kim is a good friend to you, and that makes you a good friend to us. Det første jeg så op, det var sådan, oh, fuck this guy. I'm sure you have many questions. Fuck him so much. But isn't that how our spiritual journey begins? Honestly, I'm not a very spiritual person. We're all here to support each other. Kim truly desires to heal the wounds, both hers and yours. Yeah. That's why I'm here too. It's just a bit intense. I understand. Why don't you get settled in? Get to know the others a little better before tonight's session. Go introduce yourself to the creepy others, dude. Then meet me at my tent. I don't really know anyone. Everyone here is friendly. Just go. Later, dude. Jeg håber lidt, at det her spil går sådan lidt i sådan en Nicolas Cage Mandy retning, hvis man kan. hvor de bare går all in på sådan en cosmic psychedelic horror, som ja, Mandy eller Color Out of Space stuff. Jeg tror mere Color Out of Space vil være i den her retning af hvad jeg har set, og så videre, fordi det er basically sådan planter, der kommer i til live randomly, og dyr, der begynder at agere på en måde, de helst ikke skulle agere på. I do what I can to keep everyone healthy. Is there anything I can do to help? I think I might be missing some ingredients for tonight's tea. Could you gather me some lavender, ginger root, and a spirit cap? I will forage away.
You can find those ingredients. Så ja, altså det er... Det er nok en af de eneste sådan problemer, jeg generelt har med spillet lige nu, det er, at jeg synes, det ville have været fedt. Havde de givet lidt mere tid til introduktionen af den her karakter, hvor man kunne få lov til lige at få lov til at leve lidt i hendes liv. Gå rundt i hendes, I don't know, lejlighed eller hus, og bare lige sådan udforske lidt om, hvem hun er. Fordi det er lidt svært for mig i hvert fald at... føle, jeg er connected med den her person rigtigt. Så her, der kan jeg restore min mind. Så jeg håber lidt, selvom jeg er næsten 4 kapitler inden, jeg håber lidt, at der kommer lidt mere baggrund til hende. Og måske er man også for lov til at og have lidt nogle flashbacks af en eller anden art. Det kunne være nice. Står jeg for det. Is this all in my head? I better grab another. Så igen, altså, jeg er nysgerrig med, hvilken en af de tre stats, der reelt set er den, som på et eller andet tidspunkt laver altså sådan fail state elementet. Altså sådan, hvad er det, der gør, at du dør? Også bare sådan consumables grant experience, det er vildt underligt. Sådan, hvad er det? Hvad betyder det? Så hver gang, at du spiser noget, så får du experience? Fordi der er sådan et upgrade system herinde, som er meget interessant. Men I don't know. Jeg ved ikke hvad det gør. Og spillet har indtil videre heller ikke der hvor jeg er kommet til. Har ikke rigtig introduceret hvad de her stats. Maya, I think I have what you're looking for. Perfect. Sådan hvad deres kontekst er i verden. Wow. These are measured perfectly. Have you done this before? Actually, I work in biomedicine. I used to spend a lot of time doing field work, but lately it's boring. Så her der kommer der endnu en af de her sådan choice ting du kan. Don't they do animal testing? Du kan vælge. Doesn't that seem wrong? Så i første sagde jeg disagree. Jeg sagde agree, så lad os prøve at sige. Considered a necessity in the field. It's not my place to say, but killing animals shouldn't be necessary for anything. Don't tell Hannah that. She's a big animal lover. I'll think on that. I really should get back to Kim. Will everyone be hungry after the ceremony? Så jeg ved, at der er en dude heroppe, der hedder Sunny, som vi også lige skal have snakket med. Hey. Og det sjove er, at Jess, right? You probably heard about the Spirit Ember Festival I started. It was going to ignite change. But my dad, and brother, Fire Festival, pulled the plug and let everyone down. Check these out. Tyler and I are going to take my ideas and transform this island into something glorious. A true spiritual paradise. Amazing, right? Let's prøve at sige compliment. Beautiful island with a peaceful spiritual spa retreat should do well. Exactly. I got it all worked out. You know, I'll have to have you meet with my father so you can tell him that. Just go watch my orientation video to learn all about it. It's near Tyler's dome. Det er så fedt det her. Det er sådan en... Det, man må gå ud fra, at det foregår i nutiden, siden de havde smartphones, men for some reason, så er alle deres, hvad hedder det, promo-stuff for den her weird kult, det er alt sammen lavet på sådan gamle reels. Sådan, what the fuck? Og det, jeg elsker sådan noget med den her type spil, hvor det er sådan, der er ikke nogen forklaring til det. Det er sådan, det var bare det, der på et eller andet tidspunkt i et møde, som de nok har haft, spiludviklerne. Jamen, det lød fedt, i stedet for,
Og det var på en DVD. Det er sådan, nej, det er sådan en reel på sådan en her måde. Fordi det er ikke forklaret, hvordan den del fungerer. Det er så fedt der. Så er det en projektor. What the? There's real spiritual opportunity here. Prismic science is the key to profound realignment of your entire way of being. You may be asking, what is prismic science, and how does it work? Scientific and mathematical principles applied to spiritual growth in a way that gives real results. Do you Hells want yeah. people in your life to understand your true value? Do you? Then prismic science will help your light shine bright. I wasn't a spiritual guy, but when I began to understand prismic science, I found a key to profound realignment in my life's purpose. Jeg elsker det her. It changed my life, and it will change yours. Det er så fuck, fordi det... Welcome to the Prismic Spiritual Retreat, and prepare for your life to never be the same. Hvis man har brugt bare en lille smule tid på at læse op om de forskellige kulte, der har været i Nordamerika igennem tiderne, så får man en rimelig god idé om, at hvad det er, de... Ja, om gør grin med, det vil jeg nok ikke sige, men i hvert fald tager inspiration fra, altså alt fra selvfølgelig Scientology, hvad hedder det, til Heaven's Gate og så videre, hvor det er virkelig sådan, hvis I går ind og søger på Heaven's Gate, sådan recruitment-videoer på YouTube, det er sådan, det er ikke langt væk fra, hvad det her det er. Det er scary shit. Og jeg elsker de her små sådan, tekster, du finder omkring de forskellige medlemmer af kulten, hvor du ligesom får en lille baggrund omkring dem, og meget af det er den der klassiske med, hvorfor er den her person kommet ind i kulten. Og det er for det meste altid, fordi at der er et eller andet traume er sket, og personen har af forskellige årsager ikke haft mulighed for at kunne håndtere det traume, så de søger... Man ender med ligesom at søge efter ekstremerne til at håndtere den smerte, man går med, og det den her kult ved præcis, hvordan de skal udnytte, opsagt. We were just discussing tonight's session. Are you ready for a change? It's been a rough year. A change is definitely welcome. Hannah, please come. We'll see you tonight. Don't do it, Hannah. He's a group. Jeg bøger noget bøvs. Når jeg bliver vange bøvs. En af de fantastiske sider ved at være autist. Random shit bare sker. Nå, lad os komme tilbage til Kim. Now this is wild. Det ser meget nice ud. Hey Jess, over here. Jeg elsker, jeg ved ikke, igen, jeg elsker skove. Jeg har nogle underlige specielle interesser for skove, men specifikt i computerspil. Så jeg elsker en god skov, og jeg kan godt lide en skov, når der også er sådan vand, sådan mudret vand og sådan noget. Det her spil har indtil videre gjort de dele ret godt. Is this really necessary? As Tyler says, we have to trust one of us. Journey. One of us. Whatever Tyler says. Well, one size fits all. Jeg kan godt lide, hvor clean spillet er. How altså sådan... Like one of us. Fordi at det er lidt mere basic, simpelt i nogle af... de grafiske dele, så er det sådan, det føles som om, at det ligner, at det kører i altså 4K. It's kind of nice. Så lad os gå hen til den her seance. Welcome. Come. Get acquainted. Join us. Sit.
Drink. Eat. Sleep. Pray. Love. Rimelig high quality filter for some reason. You will sense the gloom pour forth from your very soul. Let it pour as a cloud of negative energy forms. This prism was a gift from my mother, as the ones you wear are my gift to you. The chant charges the prism, tuning you into the energy that surrounds us all. Start. Så bare hvis det er, at man kan blive, hvad hedder det, triggeret af creepy ansigter og folk, der skriger, så vil jeg bare lige eller advare om, at der sker nogle ting. They juiced the Kool-Aid. Hvad ser han det der? Det er fucking nice. What the fuck is happening? Det ser så vildt ud. With a collective chant. Juju's. What had happened? Where is everyone? I've got to find Kim. Where the hell did everyone go? Anybody here? Kim? Så basically spillet nu begynder sådan at introducere nogle af de forskellige combat mekanikker. Så lidt mere baggrund. Jeg ved ikke, hvad IED er. Intermittent Explosive Disorder. Lyder ikke behageligt. Men igen, Hello? Det er den der klassiske med kultledere, der ligesom tager... der ved, hvem det er, de skal udnytte. Tage personer, som er udsatte. I det ene eller anden måde. Kim! Og det er måske en af de her problemer med spil, som tager fat i sådan noget med omkring kulte, at det skal være, altså, hvor langt kan man gå sådan i forhold til, hvor fjollet, eller hvor creepy, scary man nu kan gøre det, fordi at det kan, der er potentielt mennesker derude, som sidder og måske oplever noget retraumatisering ved at se det her. Sådan, altså ikke lige det her, men man altså sådan ideen om det. Give up. This can't. Your prism illuminates the gloom.
The gloom drains your mind. Hvad sådan nogle sætninger i spil, jeg ikke har hørt i lang tid? Eller aldrig har hørt, skulle jeg sige. Everyone knows. Det er rigtig gør noget. Så jeg ved ikke, altså sådan, selvom det er lidt akavet, det er sådan lidt Deadly Premonition på nogle områder, så er det bare, jeg synes bare, det er creepy. Fordi det er anderledes. Sådan naturen, der begynder nærmest at komme til live, og hvad der ligesom er op og ned, er hele tiden et spørgsmålstegn. Så der er en ting, de laver her, hvor det er sådan noget mind attacks, og det er meget underligt. Hvor du basically bare skal trykke X, fordi der er nogle ting, der angriber din hjerne, tror jeg, det er. Tager vi lidt af det der lavender. Booster vores brain power her. Jeg kan stadig ikke craft noget nu. Så press X to counter mind attacks. Og det har for mig ikke kun været sådan environment stuff, der kan angribe dig. Det har også været fjender, der angriber en med mind attacks. It's her own fault, okay? She broke the circle. After you drugged us. I didn't drug you. That tea is 100% organic. Everything is going wrong. I don't know what to do. What should I do? Ugh, just do what you have to, Tyler. It's not your fault. Yeah, you're right. It's not my fault. Look, I'm gonna chill here for a bit. Maybe smoke something. Get me if you need me, okay? han er så douchebag, som noget kan være. Mushroom tea, no more than 3 sips. Third eye should open. Spirits become visible. Do not break circle. Og sådan noget. Oh, god damn it. Nu burde vi... stadig ikke gå. Men vi kan meditate. Så vores brain power stiger, men så kan I så se, at vores spirit thingamajing, den falder. Flere ting. Sage. Så kan vi lave den. Vores weird angrebsting her. Og more reels. Så det her, det giver faktisk egentlig okay mening, fordi at nogle af de videoer, de har, er sådan nogle fra 70'erne. Bestiary entry unlocked. What the hell is happening? The bestiary research. Så her om lidt bliver vi bliver vi introduceret til den første sådan. Jeg troede det her var en boss, men det er det ikke. Det er bare en basic fjende i spillet. Henrive.
Jeg kan lige hvor chill hun er omkring det hele. Sådan, hun er selvfølgelig freaked, men stadigvæk rimelig chill. Og lige om lidt, så bliver vi også introduceret til en af de andre fjender, der er i spil. Som er dem her. What the fuck happening? Så jeg skal lige se, om man kan man bare løbe væk nu? Det tror jeg, man kan. Fordi de der sage-ting, der du har til at dræbe monsterne med, holder ikke særlig lang tid. Så jeg tror, at det er et spil, som du vil nok gøre det bedst i, ikke nødvendigvis at bruge for meget tid på at angribe fjender. Jeg tror hellere, du vil prøve bare at komme væk fra dem, eller holde dem væk fra dig. Så vi går en lille smule længere. Men jeg tror, at... Jeg tror, at nu har jeg allerede fået sådan en... En okay idé. Ja. Yeah. En okay idé om, hvad det her spil er for noget. Et weird psychedelic horror spil. Med nogle... skal man sige, sådan klassiske... survival horror elementer, inventory stuff. Så basically, vi skal have fat i Ginger. Vi skal have fat i nogle nøgler, af det vi skal til at starte med. Spirit Stone Regenerate, det er de her, der står herhenne. It says that saying this chant will release the prism's energy. Så igen, det her, det er sådan en meget sådan defensive, mekanik, som laver en slowdown, slowdown, tænker jeg nu. Fordi der er fjender herinde, og dem kan vi sådan set ikke, vi har ikke mulighed nødvendigvis for at dræbe dem, men vi kan gøre noget andet, og det er, at vi kan lave sådan en her. Og så kan vi hoppe hen. Og få fat i den der. Og så kan vi sådan set bare gå væk. Fordi for some reason, så kan de altså ikke følge en. Og så hopper de lidt rundt og gør weird ting derinde. Så det er på en eller anden måde et spil, som er meget sådan i stil med sådan gamle... Ja, ligesom sådan gamle Alone in the Dark Resident Evil-spil, hvor det, sådan, det er meget lige på med det samme omkring the weirdities af den verden, man er i. Så igen, klassisk, vælg det rigtige ting på at åbne det her ting. Men jeg tror der hvor at det måske sådan... snubler lidt over sig selv, det her spil, det er det der med, at det ikke rigtig bruger tid nok til at introducere karakteren, man er, og introducere mekanikkerne på en måde, som måske vil give lidt mere mening. Det kunne have været nice, sådan hvis det var, at man var i hendes lejlighed, eller et eller andet, hvor at man ligesom kunne få lov til at prøve de forskellige mekanikker af i mere sikre scenarier. Hvad er det nu, man skulle her? Skal vi så herop? Jeg kan ikke lige huske det. Jeg tror det. Ja, så der har vi den næste. Så tjek lidt her. Der var ikke noget. Der var faktisk noget sidste gang, jeg spillede der. Så interessant, hvis det er, at de randomiser lidt med, hvad man finder i hvert fald af, hvad hedder sådan noget, inventory stuff. Så den her, det er så her, vi skal lave et puzzle. Sammensæt de ting. Bum, bum. You get the idea. Og her, det er her, hvor det begyndte sådan for mig at blive indviklet i forhold til, hvordan man styrer spillet.
Så du kan både slå tiden ned, du kan slå, og du kan lave, du kan kaste salt på fjenderne. Og du skal også huske at lave det der mind attack counter tingen. Det er bare rigtig mange ting at introducere på de første sådan 30 minutter af et spil. Og det er svært at vide sådan helt præcis, hvad salten gør. Men et eller andet gør den. tager vi lige noget for. Og så er der lidt det her. Det er sådan, det er meget sådan klonk. Er der bare en loading screen. Og klonk, så er vi tilbage her. Så jeg viser lige den her scene, og så tænker jeg, så har man set nok om, hvad det her spil er. Og Kim? Fået en idé om det er okay? Noget, man no. Måske kunne synes no, var være okay. Interessant at prøve. Så alle de der ting, de gør med sådan... Prøv at se. Fucking creepy, det der. Så basically, vi skal have hende her over mod... Hent i de her lysestager. For at slukke dem. Jeg ved ikke, det er super weird det hele, og det er en smule sådan scary også, fordi det er bare, hvad er det, der foregår? I'm so sorry, Kim. What happened to Kim? Are you okay? Weird. I had to. Jesus freak. She was possessed. Possessed? What do you mean possessed? What did you do to her? She was attacking me. We need help. Come. Me carry her. Men det er The Chant. Det er ude på basically alle platforme lige PC. Jeg så, det var på tilbud på til Xboxen til 120-150 kroner. Og der vil jeg helt klart sige, det er sikkert det er værd at prøve. Især hvis man godt kan lide sådan lidt anderledes horrorspil. She wasn't possessed. You're psychotic. Tyler, just I've been seeing James too, in the gloom. It's almost like what your mother said when... Do not tell me anything about my family. Do you understand? I'm sorry. I'm sorry. This is fucked up. I need time to think. Men ja, The Chant... Det er ude. Det er udkommet for nogle måneder siden. It doesn't mean anything. Jeg vil spille det. Jeg vil spille videre i det. Jeg er nysgerrig på at se, hvad det her er for noget. Jeg synes, nogle af mekanikkerne er interessante. Om ikke no. En lille smule klunket, janky. interagere med. Og der er mange af dem, der bliver introduceret lidt hurtigt. Creatures. Tak fordi I så med, og så ses vi til en anden video thing, når vi kommer dertil. På et eller andet tidspunkt, når der kommer andre spil, som that er sjove og interessant at se på. I mean, it's insane that any of this is happening, but it makes sense. It doesn't make any sense.